en skole i Aarhus kaster en flok unge mænd sig rundt på vægge og redskaber. De træner parkour. En disciplin med udspring i den franske hær, udviklet som et værktøj til at bevæge sig hurtigt gennem urbane områder. Her handler det om at løbe på mure, forcere forhindringer og ikke mindst frihed. Siam, kom nu! Kom nu, Ken! Kom nu, ingen pause, Nick! En gang til! Så vender vi på jer, drenge. Hurtigt! Er der en, der brækker sig? Det lyder som om, det er bræk. Ja, det er bræk. Satan, mand. Det er ham der. Mike, har du brækket dig? Du er dagens vinder. Fordi du er den første, der brækkede sig. Okay, han har brækket sig, så det er vildt. Hvad er det egentlig, I laver her, hvis du skal beskrive det helt basalt? Lige nu, der er det stort set kun styrketræning, vi laver. Fordi for at lave parkour, så skal du være stærk, og du skal have alt det der, den basale styrke og basale styrke i knogler og muskler og alt det der, for at kunne holde til at lave parkour. Så hvis I falder ned i sanden, så kan I enten vælge at dø eller tage 20 armbøjninger. Okay. Nu ser vi en af trænerne, der hastigt bevæger sig i armgang under en cirka 12 meter lang gangbro på tværs af den her gård og hen over en sandgrav. Og nu er han så over på den anden side, og med en kraftanstrengelse så hiver han sig op over den mur, som broen den ender i. Så, og nu har vi alle sammen, der følger efter i en lang række. Vi har endda nogle helt små drenge her henne på 13 års alderen, som kæmper sig afsted. Og de klarer sig rimelig godt. De er cirka 5 meter ude, de her drenge her. Så havde vi en af de små, der lige faldt ned. Jeg udvikler mig fysisk og mentalt gennem de udfordringer, jeg får gennem parkour. Det er jo når du står over for et hop. Du skal jo have en god mentalitet for at kunne lave alt det, vi laver. Du skal have en god mentalitet for at kunne kende dine egne grænser, og at du ved, at du ikke kommer til skade. Du ved, at du ikke fejler hoppet. Jeg kan selvfølgelig godt mærke, at jeg har et større overskud, når jeg bare går rundt. Så har jeg et større overskud til, at jeg føler mig mega selvsikker, når jeg bare går her på gaden. Jeg kan sådan set hoppe herhen, hvis jeg vil. Jeg kan hoppe derhen, hvis jeg vil. I stedet for bare at gå lige ud, ligesom alle andre, så kan jeg sådan set bare... Så må vi gerne vi bliver nede stadig. Kom nu, Ken! Før at jeg lavede det her, der sad jeg og spillede computer hele dagen. Jeg lavede ingenting. Så bliver man halvdeprimeret og sådan lidt... Det er bare... Det er ikke noget ved. Efter jeg begyndte at lave det her, jamen altså... Jeg gider ikke engang kigge på min computer, altså. Det er ikke noget, nu skal jeg til parkour-træning, og det skal jeg huske i dag og sådan ting. Det fylder så meget. Det gør det. Det betyder helt utroligt meget, fordi at jeg ved i hvert fald, at jeg har aldrig oplevet den her slags fællesskab før. Jeg har aldrig oplevet, at du samles sådan et sted. Og der er ikke nogen, der siger, at du skal komme. Der er meget løse aftaler, om man kommer, men folk de kommer. Og der er ikke nogen, der står og griner, eller jo, der er folk, der står og griner, ikke også? Men der er ikke nogen, der skal sige, kom nu og vær med, og sådan noget, og hold nu kæft for helvede, og sådan nogle ting, og tag nu sammen. Det er ikke det handler om, for så er man her ikke. Så. Hvis du selv har lyst til at prøve kræfter med parkour, er det bare at møde op på Kokskolen hver onsdag efter 16, eller gå ind på www.aarhusparkour.dk.